God aften, kære meddamper. Jeg har lige en, eller som Preben har sagt. Hej, damper. Man ved ikke Preben, vi skal snakke om, selvom han er en herlig mand. Nå, jeg har en juicebeskrivelse. Og så tænker du, juicebeskrivelse. Lilla. Rasmus. Bare rolig, Rasmus. Jeg er ikke ude på at udkonkurrere dig i beskrivelser eller noget, eller anmeldelser. Det var bare et rent tilfælde. Jeg har fået, vi er 4 personer. Foruden mig er der 3 andre, der har fået fingrene i en af Peters nye juicer. Solbær booster. En solbær limonade, frisk ting. Altså vi har fået den for, jeg tror det er sådan en til salg test. Han har lige spurgt 4 fra pøblen, om vi kunne få lov til at sælge den her, tror jeg. Eller om den var værd at sælge, skulle jeg til at sige. Og det er den, Peter. Den er sgu fin. Den er fin. Og så har jeg fået vejtmail af Cthulhu version 3 tank. Det er delt ned med en lækker tank, men det kan vi lige vende tilbage til. Vi kan tage, skal vi lige tage Peters juice? På Fuse Clapton. Landet på, det er på en Twisted Message. 0,22 ohm. Tager det sgu bare på 100 watt. Jeg er ikke så meget for de der ekstremt varme der. 100 watt, det synes jeg sgu er, det er fint. Det er der, jeg damper min kage og creme og alt det der. Vi giver den lige skud på Twisted Message. Solbær. Frisket. Peter har fortalt mig lige, at der er lidt collater i, og hvilket ikke gør noget, fordi altså, det er ikke, det er solbær, men det er ikke, I ved, sådan solbærsaft, altså et glas solbærsaftevand, hvor det er sådan eksplosiv solbær, det er det ikke. Det er ligesom de der vand, man kan få, hvis I tager den med brus i, det er de der vand, man kan få med hindbærsmag, sådan en snært af hindbærsmag, eller en anden frugt. Det minder lidt om det. Sådan frisk, det er en frisk sommerjuice, vil jeg sige. Prøv lige. Okay. I forhold til tank, der får man, altså når du er op på de her watt her, der får du den der meget solbær der. Men som Rasmus, Mr. Purple, ville have sagt, kan den tankes? Og ja, det vil jeg sige, det kan den godt. Vi starter nu damper jeg ikke selv på, det er den allerførste Griffin, det her. Almindelig kantal. 0,62 ohm. 35 watt. Men der er jo stadigvæk nogen, der damper nede på de der 35 watt, og der vi kan lige se, om den virker. Den kan godt tankes, men nu er det også en svær størrelse. Når man er blevet vant til de store tanke der, så ja, det kan godt lade sig gøre. Men det er jo lige om det er Peters væske eller det er en anden væske, så er de jo lidt tamme i smagen i forhold til de nye tank, der er kommet nu, uden tvivl. Og så har jeg min elskede Tornado, hvor jeg vil hive fat i Cthulhu igen. Fordi jeg havde jo 5 Tornadoer, fordi jeg var bare solgt, og det er en sindssygt god tank, men nu er jeg så solgt nogen og sådan, og så tænker jeg på, er græsset grønnere på den anden side? Sådan er der nok nogle andre, der nok også har det. Så jeg var ude og investere jeg fik den hjem i dag, Cthulhu version 3. Super lækker tank. Jeg har kun haft version 1, så jeg vil ikke sammenligne den med 1'eren, fordi som vi lige har snakket om, der er jo sket meget med tankene, bare det sidste halvår. Men jeg kan sammenligne den med Tornadoen. Så jeg har også Griffin liggende. Det er Griffin den store. Og I kan se, størrelsesmæssigt, jeg ved ikke om I kan se det, den er jo, altså, Cthulhu her, den er stor. Men det gør ikke noget, fordi jeg var svært overrasket. Men vi kan lige tage den på Tornadoen. Ja, ikke så? Det er Twisted Nichrome
med Kantal. 0,27 ohm, 65 watt. Og nu er det nøjagtigt det samme, jeg har i her. Den samme coil, det samme watt, det er det der Mojaffa watt, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, pladewatt. Jeg har jo native i Tornadoen, men jeg har lavet Scottish Rollwick i begge to her. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det er. Det er det der pladewatt, som vi kender det alle sammen. Og nu er den skulle begynde at sove lidt. Så har jeg sgu ikke fået rigget den ordentligt. Men det skal man jo selvfølgelig, man skal nok lige lære den at kende. Men det er super tam. Super tam. Jeg tager lidt bøv med Peters Solberg. Det er en splash-agtig friskhed, bare med solbær. Lad mig sige det sådan. Og det her, det er bare gudtanken, hvis du spørger mig og mange af de andre. Hvad fanden sker der her? Var det fordi, jeg lige har vendt den på hovedet, eller hvad? Den er altså ikke, den er nu, der står i 1,5 time uden, der har været der. Nå, vi tager lige på den nye Casulo version 3, som jeg er svært overrasket over. Og det er det samme. Samme coil, samme ohm. 65 watt på mit DNA. Det er utroligt, at samme coil, samme watt, selvfølgelig to forskellige tanke, men en tank, man er blevet så svært glad for at sige, at der er sindssygt god smag i. Den her, den er der smag i, så den kan jeg svært anbefale. Men jeg er ikke ved, at den ordentligt kan. Det skal man nok lige lade med, og sådan er det jo, når man får en ny tank. Men smag og damp, det er helt vanvittigt, mand. Stor lokum, det er det. Men der var, altså, det eneste minus, jeg har ved den, det er jo, lige da jeg åbnede den op og pakkede den op og skulle have glasset fra hinanden. Der pakningen, der sidder her, de sidder jo fast. De har en tendens til at sidde fast på glasset på nogle tanke, jo. Og det var som om den havde brændt sig fast, så den er fuldstændig krøllet. Så jeg måtte stå og rense kanten af heroppe, og det synes jeg er lidt fæsen, når det er en ny tank, og du giver alligevel 300 kroner, ikke? Det var ikke så fedt, men så jeg skiftede pakninger, men blev så svært overrasket over smagen. Og dampen, det er jo. Men Peter, nu glæder jeg mig lidt til at høre, hvad de andre de siger. De andre tre, fordi er man til solbær, så vil jeg sige, ja tak. Er man til splash, altså den der friskhed, lækker ting, det har jeg jo set. Altså jeg personligt synes jeg ikke, jeg var ikke så glad for den, som sindssygt mange af jer derude er. Men nu er jeg så også med til solbær. Så hvis man er til solbær og friskheden, jeg håber, den kommer til salg, Peter, fordi, ja, thumbs up herfra. Nu tror jeg, vil rig den her Casulo. Prøv med noget native. Men for helvede er smag, mand. Så tager vi en bøv på Tornadoen. Der er stadigvæk sindssygt god smag i Tornadoen, men prøv lige at give den nogle watt her. Prøv at give den 100 watt, se om den kan følge med. Kan den sagtens. Men nu er jeg ikke til det der helt varme der. Når man er med på min Tornado, så damper jeg mellem 60 og max 80 watt. Alt afhængig af, hvad det er for en væske, selvfølgelig. Men lækker tang. Og Peter, thumbs up. Kan I have en god dag derude?